Hej alle sammen. Ja, her kan I se de fleksible solceller, jeg har. Dem man også bruger på skibe og campingvogn og sådan noget. 200 watt per stykke. Der er 2 stykker. Dem har jeg simpelthen sat op på det her tag, fordi det vejer ikke rigtig noget. Og det her skur, det er jo ikke noget, der kan holde til store solceller, så derfor har jeg valgt dem til det. Og de peger jo direkte mod syd. Og det er det eneste tag, jeg har, der peger mod syd. Jeg prøver at gå tættere for os, her I se. Jeg kender solen ret meget, men ja. Men jo, dem har jeg sat på der, og så har jeg simpelthen kørt den blandet ledning, der er kørt hen og ned under jorden her. Så kommer den så op herover, så op på taget og ind til mine batterier. Så det er sådan, jeg har gjort med dem, og de sidder inde i den der nye model EcoFlow Delta Pro 3, for den har 2 indgange. Men den ene indgang er lidt begrænset, jeg tror det er 11-60 watt, og der opfylder de her krav. De går ikke meget, de leverer også en cirka 350 watt, selvom det er på 200 watt stykket, men 350 watt, det er polykrystaller, så det er også en ældre model, men de gør det faktisk godt, synes jeg. Altså, de fungerer. Jeg glæder mig til at se til vinter, hvordan de fungerer, når de sidder der. Det har jeg ikke prøvet nu, men ja, jeg går lige op til de andre, så vender jeg tilbage. Her har jeg så vest siden af mit tag. Der har jeg 3 solceller, og jeg har 3 solceller. Og de der 3 solceller, det er 370 watt, og dem der over 435 watt. Dem her, det var dem, jeg købte allerførst, som er med på de første videoer. Og efterfølgende er jeg blevet klogere på at skal have flere, så derfor har jeg købt de andre. Og de her, de går ned i den gamle EcoFlow Delta Pro 3, lige så snart solen er i vest. Og så går dem her så ned i EcoFlow Delta Pro 3. Gamle model og ny model. Ja, og det er så vestsiden af mit tag, så det er sådan, jeg har sat det op. Så de kører i serie, de 3 der, og så kører de der 3 over i en serie for sig selv. Så ja, jeg går lige op på den anden side, så jeg spærer lidt. Her har jeg så øst siden af mit tag. Der har jeg 3 solceller, og ligesom på den anden side 3 solceller. Og de er så 435 watt begge sæt. De er sat i sag. De går ned i EcoFlow Delta Pro. De er så sat i sin egen sag og går ned i EcoFlow Delta Pro 3. Og det er så østsiden af mit tag. Så når solen er i øst, som den jo så er lige nu, jeg gemmer sig lige bag taget, så er det dem, der kører. Det har jeg simpelthen ordnet med et ur, som skifter over til siderne automatisk efter tid hver eneste dag. Så det vil jeg gå ind og vise jer, som I lige vil se. Men jeg har sat op inde med relæet, så man kan vælge batteri og elnet. Ja, straks tilbage. Så er jeg inde med relæet, og det er relæet og alle grupperne, som jeg har. Og den der HFI-oprøren, og den der hvide der, det er den, jeg bruger til at skifte fra batteri til elnettet. Det kan man også se. Der står batteri og en pil, så jeg kører på batteri, og jeg kan dreje over på elnettet, hvis det er nødvendigt, men den står altid der. Så det er egentlig sådan, det er sat op. Men det er jo så en elektriker, der skal gøre det. Det kræver en hel del. Så får man ikke gøre et eller andet forkert, som fuldt hus af, så er det jo altså bedst at få en elektriker til det. Men det er jo en del af det, der hedder generatorstik. Ligesom man bruger til almindelige generatorer. Man kan sætte udenfor, hvor man så kan vælge det ene eller det andet. Ja, det er sådan, det sætter. Nu går jeg ind og viser jer mit system derinde, og så tilbage med. Så er jeg tilbage inde med batterierne. Og her kan man jo se generatorstik, som jeg snakker om. Det blå. Det er så den, der er koblet til stikket, hvor man kan dreje fra batteri til elnet. Og her der har jeg 2 kontakter og et ur, hvor den ene side er øst, og den anden side er vest. Og så, ja, skal vi se, hvad står der på den der. Det er øst, og så er det vest, og så det er den, der kører lige nu. Og så bagefter, her kl. 1:30, så er det så den, der kører resten af dagen. Og så i morgen tidlig kl. 6:30, så skifter den over til den. Og så kl. 1:30 over til den. Og det er simpelthen det ur, der styrer det. Det er skidesmart, og det fungerer upåklageligt. Ja. Og jeg har selvfølgelig
den nye model, EcoFlow Delta 12, og så den gamle model, EcoFlow Delta Pro, og dens ekstra batterier. Og samlet set så har jeg nok givet ret ud forleden, at det er 135.000 med solceller, med 3 solceller på østsiden til den, 3 solceller på vestsiden til den, plus de fleksible solceller, der plejer mod syd til den. Og så er det samme med den på øst og vestsiden. Og så også bygge det her rum her, få elektrikeren til at lave det der stik, få købt den der, få købt den udsugning, der ligger der, som skal sættes op her i taget. Ja, kabler. Den har jeg købt. Så har jeg så købt nogle ekstra lange kabler, det kan man gøre. De nye kabler, som kommer fra den der til den ekstra batterier, kan man faktisk bruge til den der også. Og så de ekstra batterier, der er der. Så det kan man også bruge det til. Og det har jeg simpelthen gjort. Og så har jeg købt nogle, der er lidt ekstra lange, så man kan sætte, hvis jeg har lyst til at sætte dem op på den der hylde, så det passer bedre. Det er meget smart. Så har jeg også en Vitron Smart MPPT Solar Charger, som jeg vil forsøge med til vinter at sætte op, hvis ikke jeg får nok sol ind på det her. Fordi det er jo trods alt kun 3 solceller, der skal levere strøm til hele år. Er det overskyet, så er det jo begrænset for, hvad det leverer. Så kan jeg måske samle med mere energi og bare køre i den der, eller også den anden, det må jeg lige se til en tid. Men det er sådan set mit system, og det er sådan, det fungerer. Og det er sådan, jeg har løst øst og vest. Det er simpelthen med den her kontakter og ur derom. Så ja, det er jeg glad for. Det fungerer faktisk skide godt, det der. Det gør det. Det er simpelthen pisse smart. Altså, mine batterier, de får max sol ind hele tiden. Jeg skal lige prøve at se, hvor givet hvad de kører på. De lader i hvert fald for den får 800 watt ind, som den så kører over til den med det lys og strøm i bruger, og så får resten så den der, og så får resten også den der. Så den der lader faktisk det hele op. Så det er meget smart. Og så har jeg jo selvfølgelig også sat et stik i, der går bagom i rumpetten på den der, sådan at den gamle model kan sende strøm over til den nye model. Det er meget smart. Og jeg ved ikke, om man kan se det lige på kolden. Det stik, der er der. Det stik, jeg lige viste der, det er sådan et smart stik. Det kan man programmere til at tænde for strømmen, så den der lader op for direkte fra elnettet, hvis det er nødvendigt. Det kan jeg sætte den til klokken 1 om natten til klokken 5 om morgenen, hvor strømmen er billigst, hvis det er det, jeg har behov for. Og så lader det simpelthen hele systemet op på den måde, det er. Og det er udenom elnettet, så der er ikke noget, der går sådan i loop eller ring eller noget. Det er et stik, der simpelthen er lavet direkte fra elnettet og herned til. Ja, så det er sgu smart. Så det er sådan, det er med mit system der. Det kører fuldstændig af sig selv nu. Og hvis jeg har behov for strøm, så kan jeg bare gå ind i min app på det der smart stik, hedder det. Sætte den til at lade op i 2 timer, så lader den op i 2 timer. Og EcoFlow har en sådan automatisering, hvor jeg i de 2 timer kan tænde for strømstikket på den, så det også sender strøm over til den, der lader op i de 2 timer. Så det er kraftigt smart. Og så kan jeg bede den om at slukke det også. Så det er meget smart. Så jamen altså, for at sige som det er, så er det jo perfekt. Det kører skide godt, det system der. Det gør det bare. Altså, vi har kørt på det i 2 måneder nu, uden at skulle lade op, så bare ved solen den kører. Altså, vi er godt tilfredse. Og så er det jo 4.000 watt, 3.600, 3.600 og 3.600 watt kapacitet, der er på den. Altså, det fungerer altså. Så der er jo batteri til 4-5 dage. Jeg tror faktisk, vi har været oppe på maks 4 dage. Vi kunne godt have trukket den til 5 dage, men når der bliver penge til, så skal der selvfølgelig 2 ekstra batterier til den der også, som jo så skal herop og lægge. Så
Så systemet makset ud, og så i stedet for at købe smart home panel, så har jeg købt et smart stick. Det giver fuldstændig det samme. Så, og et smart stick koster 200 kroner, og smart home panel koster 15.000, så og smart stick kan I jo selv sætte op. Det er jo bare direkte i stikkontakten, som er udenom batterierne, så batterierne ikke lader sig selv op. Det duer ikke. Så slår de fra. Så ja. Håber I kunne lide videoen. Og give den en like, hvis der er. Men det er i hvert fald sådan mit system er. Ha' en rigtig god søndag til alle sammen. Hej hej.